Jeg hedder Mikkel Andersen, og jeg arbejder som konsulent inde i 3F. Byrådet er et sted, hvor man træffer beslutninger omkring skolerne, vejene, ældre, altså hvordan skal de penge fordeles i denne her kommune her. Og det er sådan et nærdemokrati, kan man kalde det for, hvor at man har muligheden for at have den træffe de valg. Jeg mener, at jeg kan gøre en forskel for børnene for de ældre, og for at vi kan få en bedre kommune. Og det er derfor, jeg rigtig gerne vil ind i byrådet. Noget af det, jeg i hvert fald synes, der er rigtig vigtigt, det er, at der er ordentlige forhold for jer som unge og for børnene i kommunen. At jeg synes, noget af det, der er allervigtigst, det er, at der er et sted for de unge til at være. Altså, de har et sted i byen, som de kan hænge ud i. Men også, at der er ordentlige skoler her i byen, og at de skoler, som vi har, ikke er ramt af røddesvamp, og der kommer vand ind igennem bygningerne, og man skal sidde og fryse. Så det er sådan nogle helt små ting, som jeg synes, der er det rigtig vigtige, men også, at de læringsmuligheder, altså de læringsbøger eller computere, I har, er up to date i forhold til det, som der er behov for. Så lige nu, der har jeg været med til at gøre det, at der er kommet en legeplads i Gilleleje, og som kan betyde, at der er et sted, hvor alle kan mødes, eller alle børnefamilierne kan mødes i byen. Og den kommer ned på Stejlepladsen nede på Gilleleje Havn. Det er vigtigt for mig, at der er en legeplads i Gilleleje, fordi så er der et sted, hvor at de unge og børnene de kan mødes, og forældrene. Derfor er det rigtig vigtigt for mig, at der kommer en legeplads i Gilleleje. Om det lige var mig, der lige præcis startede den helt alene. Jeg var i hvert fald en af dem, der var idéfolkene bag i det. Og der kan man sige, at nu er den landet, og så har vi været rigtig mange, som har været med til at præge den udvikling, som der er kommet på legepladsen. Hvis man gerne vil have indflydelse som skoleelev i Gribskov Kommune på sine forhold, så det man kan gøre, det er, at man kontakter en politiker og fortæller, hvad det er, man gerne vil have lavet om. Hvis det ikke virker, så kan man gå til pressen og så se, om de kunne tænke sig at have interesse for den historie. Eller også så kan man have en underskriftindsamling, eller man kan få sin mor og far til at kontakte nogle af politikerne, eller mor og far stemmer på en anden måde. Så det er de måder, som jeg ser, der er på, at man kan få indflydelse som barn, ung i Gribskov Kommune.